spiller på 5. 5. Han der. Du kan se, at det er meget Jeg kan huske, der var på et tidspunkt, jeg spillede... Så Victor, er du klar allerede, når du får lov igen? Og så sagde han så, jeg fik lov til at spille marked, så spurgte jeg sådan, hvor spiller jeg? Og jeg var til lidt mere. Ja, jeg selv lidt der. Han spiller på C-holdet også. 8 mands. Ej, Og der er han sikkert ikke kendt. Det er rent hyggebolde der. Nej, i klasse med ham. Det var færdigt. Hvor mange gange i dag? Jeg tror, der var 4 hvad? 4 gange på at tænke på Vel, så kom, Skanderborg! Vis jer! Ja, vi er så videre med det. Sådan der! Kom med bagud, Christian! Okay, Kongen, okay! Hvad skal det? Trolle! Godt, Trolle! Så hold fast, Skanderborg! Godt arbejde! Trolle venstre ben. Hvad er Piver og keeper nu? Bolden, den er for hård. Ej, det er så fint. Nå, jeg troede det. Jeg troede, han skulle lade en, der var meget mindre end ham selv. Det er virkelig pinligt for en keeper, når der er en anden en, der sparker foran. Også når han er halvt så høj som ham. Nej, no way, Victor. Så siger jeg så, Dennis Spar, hvad sker det? Kun godt. Godt! Christian! Afsted, Kongen! Afsted! Christian, sådan! Tager vi fra igen, Skanderborg! Sæt på! Nej, hey, Oliver her. Åh, shit. Oliver ikke komme ind i samme område. Godt, Tobi. Lille ryg. Sådan, ja. Det er fint, det når de ikke. Definitivt. Næste mand. Sådan. Kom videre. Sådan, ja. Det er fordi, han tror, han spiller, eller han tror, han spiller den til, hvor rigtig så er han op. Så er han ikke. Kom rundt, kom rundt. Top, vi har Knudsen i bag. Knudsen, han er ikke meget nederøst, han er, hvad skal jeg sige, han er nederøst og ligesom grund på samme tid. Bare stor og løber. Bevægelse, kom! Bevægelse! Kom så ind i det! Tag turen, Nivo! Sæt sammen, kom! Sæt sammen! Falde lidt, den kommer langt! Det er første gang, jeg sætter noget af det. Det skal lige lidt. Jeg gør sådan her i hvert fald. Jeg er ikke hæv. Kom op, hvad har vi? Udvisning! Hvad siger tiden? Er det i orden? Kom Christian! Så klart, kom!
Pas. Hvad skal de Fælde bruge det Leo. til? Fælde Jeg Leo. skal jo ikke stoppe videoen nu, vel? Ja, så Ja, men hvad skal de bruge det til? sige til dommeren, at du er dårligt dømt. Godt, Alex. Kick and rush. Det er rigtigt nok. Det gjorde vi i Vejle-kampen. Der spiller vi kick and rush. Kom nu. De spiller også bare kick and rush. Og FC Aarhus, vi spiller mod... Hvad er der, Victor? Det er lige om lidt. Det er det eneste, vi spiller. De skyder bare alle. Skyder på lavet. Det er deres måde at spille fodbold til. Norsk. Det var bare et kæmpe tom ord. Gør det lidt svært for hinanden lige nu. Okay, Ole. Sådan der, skide godt. I orden. Fuck. Ej. Okay, ja, næsten. Du skulle have scoret et par mål. Gutter, få ned på jorden. Hej så. Hej, drenge. Okay. Han piver. Hvad så indtil? Hvad er det lidt, gutter? De kommer i løbet. Ved du hvad, du er det så slemt? Det er knækket. Hvad så indtil? Han stadig i maven, eller hvad? Åbenbart, vi fik på lidt i maven, på lidt i øjnene. Hvad er der fint indtil? De gør det meget svært for os selv lige nu. Er Nødt til at spille rundt om det. det er ham Gør træner, det. Gør målmand det træner. rigtig godt. Ham lidt skabt, ja. Hitler, så går det dårligt. Ja, men er det ham? Nej. Nej, det mener jeg ikke. Nej. Ham Please, ingen. Nævn Colin. Colin. Mere nævn. Han er målmands legende, han er. det er easy. Jeg gik forbi ham dernede. Og så træner han så mod Smålund, så kan jeg se. Når jeg skal samle bolden op, drenge, så samler jeg benene, så der ikke kommer tunnel. Løb. Så begyndte jeg sådan at grine. Hvad? Ja, netop. Okay. Det var fuldt om fejl. Så begyndte jeg sådan at grine. Og så sagde han idrætsvaren, der er det godt. Undskyld. Nej. De der ene, jeg tror det er en, de siger. Alene. Kom igen. Ind og stå i blokken. Kom, ind og stå i blokken. Det var sådan over de der lortetrøjer, der er andre. Altså, hvorfor trækker han tid, når de... Hvorfor har jeg sådan det nej? Jeg sagde også til dem, det giver jo ingen mening. Hvorfor? Giver det mening? Det giver ingen mening. Nej, netop. Det har jeg også sagt. Jeg har fået den af Rasmus Skidt. Men stadigvæk, altså Skanderborg United. Jeg var bare kørt til. Du når den, Christian. Er stadig? Nej. Super. Flot, det der. Jeg har aldrig taget det på. Hallo, det Nej, giver Elon gav også sit til sæt. altså uanset hvad, så fatter jeg ikke. Altså, jeg fatter uanset hvad, så fatter jeg ikke, at de har dem. Fordi det er overhovedet ikke skid med Skanderborg at gøre. Det er fordi, han havde fået sådan 100 af det. Han havde fået sådan 100 Men altså, så uden Eller hvad var det, Jeg Skanderborg. skal bare give det til kom hjem til ham. Det er også bare dårligt. Er I femme? Det er tjent ikke på første perspektiv. Ja, det kan du også bare med. Jamen, stadig ikke vundet med sig fedt. Vi taber resten af resten. Nej, hvis vi vinder den næste kamp, hvis vi vinder den De næste. laver en Liverpool, smider alt lort. Ej, Det er Arsenal. Arsenal. Hvad sker der for den kamp? Det skal fucking hold kæft, mand. Det er imponerende. Så han bliver klippet det op, og ham den anden bliver klippet, og så er der en eller anden, der kører en anden i nakken. Hvorfor har den sat på? Hører de? Skanderborg producerer kun fejl, og dem som
Sådan er det altid. Ja, igen, altså det er fandme ingenting. Nej. Jeg tror da ikke med Kim op i nakken. Der er stadig et par. Ja, der er nogle tusind. Altså det er kvinden. Det er kvinden. Der har det. Ilon vil gerne have den. Ilon vil gerne have den.